så jeg er lidt tæt på den motorvej. Ja, men vi går lidt. Når det er ham der, så er det fint. Vi flyver den vej, René. Så skal vi lige have luft under vingerne. Hvor var den? Så ryger den. Det gik godt nok hurtigt. Kom nu, ikke ud til bilerne. Og ikke ud over motorvejen. Det kan vi ikke lide, det der. Ej! Ej, for satan. Hold nu kæft, det var løgn. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.